Hej alle sammen, velkommen til vores show. Vi vil hermed fortælle lidt om cellens opbygning. Det er mega interessant. Okay, alle levende organismer består af celler. Nogle er enkelte celler som bakterier og gær, andre er flere celler som planter, mennesker og dyr. Alle celler har et stofskifte og et arvemateriale, der sætter dem i stand til at vokse og dele sig. Første liv på jorden var en celle uden en kerne, en prokaryot. I dem foregår alle stofskiftsprocesserne frit i cellens indre, altså i cytoplasmaen. Bakterier er de eneste nuværende prokaryoter. Cellen varierer meget i størrelse og form. Det afhænger af deres funktion. Nogle er kugleformede, andre er aflange. De mindste er kugleformede bakterier på 1/1000 millimeter. En typisk celle har en diameter på 30-40 og en typisk celle vejer ca. 1 nanogram. Bakterier er ligesom planteceller omgivet af en cellevæg, som giver dem deres form. Men den har ingen celleskelet. Cellevæggen er opbygget af andre molekyler. De fleste bakterier har fimre hår på deres ydre side, som sætter dem i stand til at bevæge sig. Arvematerialet ligger i dels som ringformede kromosomer i cytoplasmaen, som små ringformede DNA-stykker, altså plasmider. De kan udveksles med andre bakterier. I bakteriecellen bliver RNA besat med ribosomer, cellens proteinfabrik. Proteinsyntesen foregår frit i cytoplasmaen, eftersom der ikke findes et plasmatisk retikulum. Hos prokaryoterne findes stofskiftet sted i cytoplasmaen via enzymer og på indersiden af cellemembranen. Hvorimod hos eukaryot findes stofskiftet sted i cytoplasmaen og i særlige organeller, som vi kommer ind på senere. De andre livsformer som svampe, planter, amøber, dyr og menneskeceller kaldes så en eukaryot. De opstod for 1,8 millioner år siden og har arvematerialet liggende inde i en membran afgrænset cellekerne. Mange af stofskiftsprocesserne findes inde i specialiserede cellestrukturer, der kaldes for organeller. Organellerne gør dem i stand til at vokse og dele sig. Organellerne er de membranbeklædte dele i cytoplasmaet, som ligger uden for kernen. Cellen indeholder ribosomer, der ligger ude i cytoplasmaet. DNA'et i denne celle ligger inde i cellekernen. Cellemembran er en biologisk membran, som adskiller det indre for en celle fra omgivelserne. Cellemembranens hovedfunktion er at beskytte cellen for det omgivende miljø. Den består af fedtstoffer og proteiner, som kan ses tydeligt på billedet her, hvor de har de hvide områder her og herovenpå, som er fedtstoffer, og hvor det blå det så kaldes for fosfolipid. Og det er altså med et dobbelt lag, man har det. Og fedtstofferne, altså de ovenstående fedtstoffer her og det nedenunder, de er fosforholdige fedtmolekyler, som har en hydrofob og en hydrofil del. Den består af et dobbelt lag lipider med afsætte proteiner. En lipid er et samlebetegnelse for fedtstof og fedtlignende stoffer. Det, som er fælles for alle celler, er, at de afgrænser mod omverdenen af en cellemembran. Cellemembranen er selektiv, gennemtrængelig og regulær, hvad der passerer ind og ud af cellen. Passagen af stoffer gennem cellemembranen kan være passiv eller aktiv. Det kræver så energi, og det kan man så få ved hjælp af mad. Transporten af stoffer gennem membranen foregår ved forskellige mekanismer, f.eks. ved en diffusion og en osmose. Planteceller er firkantede og har en cellevæg uden for cellemembranen. Arvematerialet, altså DNA'et, ligger inde i kernen som DNA-tråde, hvor der også er ringformede kromosomer. En dyrecelle har ingen cellevæg. I en eukaryotcelle er der et formørket område. Det område kaldes nukleus, som også kaldes kernelegeme. Her dannes RNA, som kromosomerne er bygget af. DNA'et kan ikke ses under celledeling, men under celledelingen bliver de tykkere, og så bliver de synlige. Dette kalder vi for kromosomer. Kromosomer er cellens proteinfabrik. Golgi-apparatet er en række membranklædte blærer. I en bakteriecelle er der ingen kerne, og proteinsyntesen foregår i cytoplasmaet. Stofskifte ved prokaryote celler sker ved
prokaryote celler og cellemembranen. I eukaryote celler foregår stofskiftet i cytoplasmaen. I dyre- og planteceller er der mitokondrier, og der er 100 forskellige enzymer. Mitokondrierne er cellens kraftværk. I planteceller er der grønkorn, som er et affaldsprodukt. Grønkorn har deres eget DNA. Ved celledeling bliver grønkornene og mitokondrierne tilfældigt delt.